I søndags holdte jeg et hundeforedrag, hvor vi blandt andet snakkede om nogle af de vækstlidelser, hunde kan få. Albueledsdysplasi og OCD i skulderen. Og snakken faldt også på betegnelsen vokseværk. Jeg skrev noget på tavlen under foredraget, hvor jeg skrev med store bogstaver, vokseværk findes ikke. Og det er nu blevet delt på Facebook. Og så vi snakkede til foredraget lidt om, hvad jeg mente med det, og for sådan at uddybe den påstand lidt, så har jeg lavet den her lille video. Vokseværk er hos mennesker en betegnelse for nogle smerter, som typisk kommer om aftenen og om natten, oftere hos unge mænd end hos piger, eller unge drenge end hos piger. Jeg har selv haft det, og det er sådan nogle smerter, der føles sådan stikkende og jagende omkring eller i et led i noget tid om aftenen eller midt på natten. Det går over af sig selv, og man kan ikke mærke noget i løbet af dagen, og så kommer det nogle gange igen den følgende aften. Hvis man sådan slår op i human litteratur, så er det svært at finde noget egentlig med præcis betegnelse eller beskrivelse af, hvad det er for noget det her. Og vokseværk er ikke en betegnelse, som humanlæger bruger direkte. Ikke meget bekendt i hvert fald. Det er så blevet en betegnelse, som nogle dyrlæger bruger belejligt om noget, der minder lidt om hos hunde. Og problemet opstår nok lidt ved, at vi ikke har helt de danske ord, der dækker for nogle af de sygdomme, hundene har, og derfor griber man sådan til det, der ligger nærmest. Det, der er mit indtryk, er, at dyrlæger ofte bruger betegnelsen vokseværk om noget, der hedder panostitis. Og det er selvfølgelig lidt træls at stå og sige til folk, hvis ikke man har noget bedre ord for det. Det mere korrekte danske betegnelse ville være knoglemarvsbetændelse. Men det bliver selvfølgelig lidt langhåret at stå og sige hver gang. Det er en sygdom, hvor at det er typisk de store hunde med de lange ben, som får ondt inde i knoglerne, og det er de lange rørknogler, vi snakker om, og det er så enten overarmsknoglen eller lårbensknoglen eller nogle af de andre større, længere knogler. Det er en betændelse inde i knoglen, inde i knoglemarven og cirka midt på benet eller inden for en tredjedel af knoglens længde væk fra leddet. Det har altså intet med bløddelene, senerne omkring leddet at gøre, og det har intet med leddet at gøre, altså intet med den betegnelse, man bruger vokseværk til hos mennesker. Nogle dyrlæger mener også, eller bruger også betegnelsen omkring albueledsdysplasi eller hoftedysplasi, som også er noget, som opstår i vækstperioden og også kan give halten. Albueledsdysplasi gør ondt i albuen og er en knoglemæssig forandring, der gør, at der opstår tidlig gigt, og nogle gange allerede ved 6-8 måneder. Som betegnelsen er hos mennesker, så har det intet med gigt at gøre. Og der opstår altså nogle forvirringer, når man bruger betegnelsen vokseværk. Så det er jo ikke fordi, at nødvendigvis, at din dyrlæge har forkert fat i sygdommen, og kan sikkert godt vide en masse om de der lidelser, hunden har. Men betegnelsen er altså efter min mening ikke noget, der giver mening, når vi snakker om hunde. Jeg håber, det svarede på spørgsmålet, eller i hvert fald uddybede min påstand lidt, men hvis du har flere spørgsmål, så skriv dem endelig i kommentarfeltet her omkring videoen.